Velkommen til lystfiskervideo. Helt præcis til introduktionen af vores helt nye og spændende Turbo Turbot pighvar-rig. Det er udviklet sammen med nogle af Danmarks dygtigste lystfiskere, specielt til pighvar- og fladfiskeriet. Vi bringer helt enkelt pighvar- og fladfiskeriet op på et noget højere niveau, end du tidligere har set med dette rig. Dansk produceret rig. Du skal vælge Turbo Turbot rigget, når du har et ønske om markant højere kvalitet, større effektivitet og flere muligheder for at variere og tilpasse dit rig til netop dit fiskeri. Og når kvalitet betyder lidt mere for dig end bare det at spare nogle få kroner. Vi viser i denne lille video de 3 hovedelementer i Turbo Turbot rigget og hvordan det bliver til. God fornøjelse. Turbo Turbot rigget består af 3 hovedliner. En hovedline, en efterhænger og en bomudhænger. Her er stumperne til hovedlinen. Vi bruger en gummistopper, ganske almindelig svirvel, en svirvel med hægte. Vi bruger rørklemmer for at sikre stabile og gode knuder. Vi bruger en 7 cm bom, der er beklædt med selvlysende gummi. Og hvide perler, 6 mm, for at attractere fisken. Og så bruger vi, kendt fra karpfiskeriet, koniske gummiafslutninger, der beskytter både knuder og linen mod skarpe sten og mod bid. Og så en 0,50 line, der trækker 13 kg. Og så ender man med en hovedline her. Mere om endestykket og udhængeren kommer. Her er så hvordan vi binder hovedlinen. Rørklemme, line, almindelig svirvel, og vores specialtang, som sikrer at linen ikke giver sig. Så kommer en af de stærke, fra karpfiskeriet, rørstykket, der beskytter knuden og linen mod skader. Den sikres så lige yderligere med en gummistopper. Sådan. Husk at få linen. Og så skal vi have den berømte perle, som kommer her, og der har vi på bordet et fast mål på 20 cm. 2 ganske almindelige knuder. Ingen hokus pokus, sådan. Og så kommer der en stålbom. Rustfri stål, som hænger på kugle 1. Og vi skal have en kugle, som primært har funktion af at skal lokke. Sådan. Og den fikserer bommen både op og ned, sådan afstanden altid er samme. Sådan. Og en styrkeprøve. Yes. Og igen en gummi. Stopper. Og nu en gummistopper til at beskytte linen med. En rørklemme. Og endelig har vi svirvel med hægte til at hægte på blinket. Eller vores pirk. Sådan. Det hele klemmes igen med specialtang. Og trækkes på. Sikrer så knuden er godt gemt og beskyttet, og linen ligeledes er godt beskyttet. Gummistop til at holde det hele, og så er den færdig. Det var mellemstykket.
Ja, vi blev færdige med hovedlinjen, og nu skal vi have lavet en rigtig god efterhænger med svirvel, gummidukker, binderblade, gummidyr og en solid trækrog og en avnkrog til ophæng. Det vil jeg lige vise her, hvordan man forholdsvis hurtigt binder den. Der skal noget tilbehør til. Vi starter med en 0,50 line, en rørklemme, en trækrog, japansk stål, syede skarpe spidser for at sikre en god kroning, vores berømte klemmetang, og så er den krog fast. Den får så lige en beskyttende gummihinde af vores berømte karpe. Stykker i gummi, således at knuden er sikret rigtig godt mod slid og skarpe sten. Så skal vi have et par gummistop til at hænge avnkrogen op i. Kommer her. Og igen vores stærke cirkelkrog ned til cirka 6 cm over. Igen en gummistop. Ned tilpas. Og så skal vi have lidt bling bling på. En 7 mm hvid perle. Efterfulgt af en 5 mm hvid perle. Og endelig en 3 mm hvid perle. Oven på det monterer vi så vores spændeblad. Kommer her. Sådan. Sikrer den sidder godt og rigtig monteret. Og slutter af med endnu en perle i 3 mm. Sådan. Så har vi faktisk hovedrigget, eller efterhængeren, som sikres med en gummistop. Og så gør vi den lige færdig med endnu et gummimanchet, en rørklemme og en svirvel med hægte, så vi kan få den monteret på vores blink. Sådan. Og den trækkes selvfølgelig godt op over vores knude eller samling med stålrør. Så har vi et godt, solidt, gennemført rig. Og finishen på den bliver lige en af vores berømte blæksprutter, som efterhånden har flere pikvarer og store fladfisk på samvittigheden. Og vupti, så er efterhængeren færdig. Det var en efterhænger. Så er der den sidste og vigtigste del af vores kurrik. Det er at få lavet en tjavs til bum. Så er vi kommet til den sidste del af vores turbo turbot rig, eller vores turbo pikvar rig, som vi også kalder det på dansk. Her starter vi stille og roligt med en cirkelkrog, japansk, lukket med en stålrørklemme, dækket af med en gummimanchet og gummistop, en 4 mm perle, spændeblade, lavet justerbar med endnu en gummistop. Og så gør vi det lige helt færdigt
hernede. Og det foregår sådan set med, at vi nu runder af et gummistop, der skal holde den sidste manchet. Sådan. Og vi har længden. Og gummistoppet. Sådan. Og så er vi faktisk klar til at binde den ind på vores turbo hovedline. Og det foregår igen meget enkelt. Med en rørklemme. Ind på hovedlinjen. Har vi her. Sådan. Og den er noget for lang, så den skal vi lige have korrigeret. Den skal ikke være mere end cirka 12-15 cm. Og den fæstnes, sikres med vores klemmetang. Overskydende line væk. Og igen pak linen godt sammen, så det ikke hænger i. Skubber gummimanchetten op, gummistoppet op, og så har vi faktisk et komplet ophæng på plads. Mangler dog lige den sidste detalje, vores altid populære og super effektive gummiblæksprutter, der er fuldstændig selvlysende på mørkt og grumset vand, hvilket giver dig yderligere muligheder for at fange fisk. Så let kan det gøres. Tak fordi I kiggede med. Husk, turbo-turbo-rigget er dansk lavet. Det er fremstillet i Silkeborg, og vi sælger det fra Silkeborg. Ha' en god dag.